The Voice on. Med Chris og Heino. Og velkommen til, Lisa Lenz. Tak skal du have. Lisa, over 50 lande konkurrerer om den her titel, som er i hvert fald Mr. Universe Model, ikke? Mm-hmm. Og du skal så finde de danske kandidater. Der er jo altså rigtig mange at vælge, men hvordan gør man det? Jamen først og fremmest, så skal de jo opfylde det internationale krav, som siger, at man skal være mellem 18 og 30 år. Og så skal man være ugift, og man må ikke have nogen børn, og man skal være dansk statsborger for at kunne repræsentere landet. Det er jo det, man skal opfylde først og fremmest. Skal man være ugift? Ja, det skal man. Hvorfor? Det er, altså, jeg har ikke det endelige svar på det, men jeg tror måske, det har noget at gøre med, at vinderen af konkurrencen skal arbejde for organisationen i et år, og så skal man så rejse rundt i hele verden og repræsentere Mr. Universe-organisationen. Og der tror jeg, det er vigtigt, at man ikke har særlig mange forpligtelser derhjemme. Og hvis man har en familie og en kone og alt det der, så er det måske lidt svært at rejse. Men jeg tror, der er rigtig mange gifte mænd, der godt kunne tænke sig lige at stikke afsted et års tid. Og bare sige, men det siger de, jeg skal. Altså, what to do? Jamen, det er ærgerligt. Det kan jeg desværre ikke gøre noget ved, fordi jeg bliver nødt til at rette mig efter de internationale krav. Der er faktisk en, der spørger på vores Facebook, fordi man kan stille spørgsmål. Mm. Og der er en, der spørger, hvor mange skønhedskonkurrencer har du egentlig vundet? Hvor mange jeg selv har vundet? Ja. Det starter jo sådan tilbage i, nu kan jeg ikke huske, hvornår det var helt præcis, men da jeg var 16, hvor jeg stillede op til den første skønhedskonkurrence, som hed Missil. Missil? Det hvorfor gik det hen? Det foregik selvfølgelig på Bornholm, hvor jeg er vokset op henne. Og der stillede jeg op første gang. Det var faktisk min veninde, der havde meldt mig til, fordi jeg turde ikke rigtig selv. Og så sagde hun, kom nu Lisa, og der er en pengepræmie på 2.500, og du bliver nødt til at stille op. Og der var faktisk et taekwondo-stævne i England, som jeg meget gerne ville til. Men på det tidspunkt havde jeg ikke så mange penge, så tænkte jeg, nu gør det bare. Og så gik jeg op på scenen, og så gik jeg en lille catwalk, og så kunne folk få lov til at stemme. Og så lykkedes det mig at vinde, så kunne jeg komme til British Open i taekwondo, og så gik jeg hen og vandt der også. Og hvor mange stiller op til Bornholms missilkonkurrence? Altså, på det tidspunkt var der omkring 25, tror jeg, der var. Nå, okay. Ja, det var så første gang. Og så stillede jeg så op til Miss World-konkurrencen herhjemme, som jeg vandt. Og så var jeg så afsted til Miss World i 2008, som foregik i Sydafrika. Det er Søren Holm Lund inde på Facebook, der spørger Tina. Tina, hun er kæft. Lisa. Det var ikke godt. Lisa. Jeg skal sige... Ja, jeg ved godt, hvad du skal sige. Nej, Lisa Lenz. Hvem er Tina her nu? Hvem tænker du på? Jeg tænker ikke på nogen. Det var bare fordi, at jeg rodede rundt. Det er fordi, at næste spørgsmål var en fan, der hedder Tina. Nå, han spørger, om du har gennemgået nogle plastikoperationer. Jamen, det har jeg ikke. Det er ikke rigtig noget, jeg går ind for mig at indrømme. Jeg synes, det er i orden, man får lavet plastikoperationer, hvis man har haft nogle mindreværdskomplekser. Hvis man for eksempel har haft en meget lille barm og har været enormt ked af over det, så synes jeg, det er i orden, at man får lavet noget. Men ellers er jeg altså ikke så begejstret for det. Men så det vil sige, at du er 100% Lisa? Ja. Jeg er 100% Lisa. Der var jo også Tina igen. Selvfølgelig bruger man lidt make-up og sådan nogle ting, men plastikoperationer, det er ikke noget, jeg har kastet mig i. Og det er heller ikke noget, jeg har tænkt mig. Vågnede du i morges og tænkte, yes, jeg skal ind på The Voice? Det kan du tro, jeg gjorde. Det gjorde jeg i hvert fald. Har det interview indtil videre indfriet dine forventninger? Ja, det må man sige. Altså, jeg er jo glad for, at jeg kan få lov til at komme herind, og der rent faktisk er nogle mennesker, der gerne vil lære mig at kende og høre på, hvad jeg har at sige. Og du har også fået gratis vand. Ja, det er dejligt. Der er nogle benefits. Ja, sådan er det. Der skal ikke mange noget herinde. The Voice on. Alle hverdage kl. 15 på The Voice TV.